Hej, jeg hedder Line. Jeg vil bare gerne lige efterlyse min retningssans. Jeg mistede den på en ferie i Barcelona, inde i Latinokvarteret, eller det kan også det kan sagtens have været helt op ved Ramblaen, det er ikke, eller længere ude måske i virkeligheden. Jeg er faktisk i tvivl, altså pludselig var den væk, og så vidste jeg ikke, hvad der var op eller ned, eller højre eller venstre, eller... Og jeg mistede også min mand og to børn og en lille gravhund ved samme lejlighed. Så hvis nogen har set dem, eller eventuelt min retningssans, så vil, hvis I vil være søde, bare aflevere dem hos mig på... eller ved... altså, så er det... Jeg faktisk ikke aner, hvor jeg... Altså, det, jeg ved, at der er en kiosk nede på hjørnet, og jeg er sådan rimelig høj i det, og lyshåret, og du kan kende mig på fløjtet.